Hello, I am Justin Bieber. Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er fra Danmark, og jeg er en pige. Men alligevel, I am Justin Bieber. Vi laver det her indslag, fordi we hate Justin Bieber. Og jeg har et glimrende eksempel på, hvorfor vi hader Justin Bieber. Baby, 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 nej. Baby, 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 just walk with me, my. Ja. Det var så lige mit eksempel på Justin Bieber. Vi var ikke blevet overlevet med, hvis vi havde sunget med. Men i hvert fald, vi har lavet en undersøgelse, og vi har fundet ud af, at 85 af befolkningen vil dø, hvis Justin Bieber sprang ud for et højhus for at dø. 15 af os vil derimod tage sofa, slik, cola, chips, popcorn og meget andet med nyde forestillinger på og råbe, lav en salto, lav en salto! Hvis du er enig med dem, er du også enig med os. For we hate Justin Bieber. For Justin Bieber er en